Arbejde så meget man kunne, spare op, købe et hus, skynde sig at blive gammel, så man kunne sidde godt i det, bedrevidende, bitter og bekymret. For bokser, det er en sund beskæftigelse. Men kongeriget havde på trods af alt det her, immer væk verdens lykkeligste folk. Det siger Oprah. Og i kongeriget, der voksede 2 drengebørn op, blandt bøgeskove, vidstrakte marker, bakker og dale. Et yndigt land. De 2 drengebørn voksede så store og stærke, og de havde en god barndom og lærte at tænke frie tanker, og fandt sidenhen ud af, at loftet faktisk kunne hæves i før omtalte kongerige. Det gjorde det i en sådan grad, så folket tog dem til sig, tog deres tankegang til sig, og endte med at give dem navnet de største, eller bare negativt. Hvad har du til den til? Jeg føler mig fuld af lever, antioxidant.